Hej og velkommen til. Mit navn det er Daniel. Jeg sidder her i Norge, hvor det er vinter, og der ligger en del sne rundt omkring. Så derfor så vil jeg gerne vise jer, hvordan man laver et rigtig simpelt bål her i sneen. Til at starte med skal vi have trampet jorden lidt kompakt, og det gælder specielt her i dyb sne, som jeg står i nu. Bruger jeg enten mine snesko, ski kan man bruge, støvler, hvis du kommer afsted med det. Og så tramper du simpelthen bare rundt i et område, som du tænker, du skal bruge til den her bålplads. Og der gælder det egentlig bare at få komprimeret sneen så meget som overhovedet muligt. Vi skal samle nogle materialer herude. Men før vi gør det, så er vi nødt til at få styr på en ildkilde. Og her kan du bruge en lighter, du kan bruge tændstikker, du kan bruge tændstål. Det første vi skal bruge, det er noget optænding. Optændingsmateriale, det kan være birkebark, det kan være tørret græs, det kan være harpiks, det kan være et stearinlys. Det jeg plejer at bruge mest, det er birkebark. Det finder man over det meste her i Skandinavien. Og birkebark, det brænder utrolig godt, selv i vådt klima, i det indeholder en del olie. Og birkebark, det plejer jeg egentlig bare at samle sammen, når jeg er ude på tur. Så plejer jeg lige, når jeg kommer forbi en birk med lidt løs bark, så river jeg nogle stykker, nogle gode store stykker af det. Og så med i lommen, putter i rygsækken, eller hvad man lige har til rådighed. Så man altid forberedt på, kommer man frem, og man skal have lavet et bål til kaffe eller mad, eller hvad man har brug for et bål til. Det næste vi skal bruge, det er små pinde eller små kviste. Dem finder du under grantræer, under nåletræer generelt, så helt nede ved skovbunden eller lige op over sneen. Der er de som oftest helt tørre. Og du kan kende det ved, at du går hen og tager fat i dem, og så prøver at knække dem af. De knækker af med det samme, uden at ligesom bøje først, så ved du, at det er tørt. Hvis de begynder at bøje, så er det fordi, de indeholder fugt, og dermed kan vi ikke bruge det. Så skal vi have noget brænde. Og til brænde, der kan vi finde døde, væltede træer. De må ligesom ikke være væltet helt ned på skovbunden, men gerne stå lidt op. Gør de det, så er fugten trukket ud af dem, og de er som regel rigtig tørre. Så skal vi til at have startet det her bål. Og der er mange måder at starte bål på, men nu vil jeg prøve at vise jer den måde, jeg plejer at gøre det på. Og det synes jeg virker helt fint. Du starter med at lave en lille platform på sneen af nogle tykke grene eller nogle af de her kløede stykker, som vi lavede tidligere. Og det er ligesom for bare at isolere en lille smule fra den kolde sne eller våde sne, hvis det er lidt fugtigt udenfor. Så lægger du birkebarken op, og her ligger du den egentlig bare ovenpå cirka i midten og fordeler det godt. Og hvis det nu er nogle store stykker, du har fået fat i, så skal du altså lige prøve at rive det en lille smule fra hinanden, så du skaber mange flere flader, hvad ilden kan tage fat i. Bare brug din lighter eller tændstål og simpelthen få lavet med ild, og så få birkebarken til at tage fat i det. Når flammerne har taget ordentligt fat i det her birkebark, så skal vi have fat i de små kviste eller grene. Og der tager du bare hele din bunke, du har, og ligesom lægger oven på toppen. Og her skal du ikke være bange for at kvæle det her, for det er bedre at få det hele på med det samme, så det ligesom kan få varmet sig selv op og få dannet noget ild i de her. Når så flammerne er tydeligt kommet igennem de her små pinde eller kviste, men så er det tid til at bygge den her bjælkehytte her, hvor du tager 2 stykker træ og lægger parallelt fra hinanden. Og så bygger du egentlig op på skift med retning 2 og 2 op, så du kommer der lidt op i højden. Og med det her bjælkehytte her, så får du ligesom en masse ild ind til dit bål fra siderne af, fordi der er lidt luft hele vejen rundt. Og det er rigtig godt til at få gang i bålet med det samme. Og så holder det altså lidt bedre end sådan en pyramidebål, som brænder utrolig effektivt i starten. Men det dør altså desværre også meget hurtigt ud. Herfra så er det egentlig bare at fodre dit bål med de stykker brænde, du nu har været ude at samle. Om det er kløde eller hele stykker, det er næsten lige meget, når vi kommer til det her stadie. Fordi at bålet det har fået skabt så meget varme, at
Nu kan det altså godt tage fat i store stykker. Der er mange måder at lave sådan et bål på. Og det jeg har vist jer nu, det er egentlig den måde jeg plejer at lave det på. Hvis I har en anden måde at lave et bål på, om det er i sne, regn, en sommerdag, eller hvis der er noget generelt, I gerne vil have lidt mere information omkring, eller der bliver lavet en video omkring, så smid en kommentar nede i kommentarfeltet. Tak fordi du så med, og pas på jer selv derude.